Den motiverende samtale er oprindeligt udviklet inden for alkohol- og misbrugsområdet i USA i slutningen af 70'erne og starten af 80'erne. Undersøgelser viste nemlig, at op mod 80% af de mennesker, der mødte op på alkoholbehandlingscentrene, var ambivalente og var ikke umiddelbart klar til at gøre noget ved deres forbrug af alkohol. De var ofte splittede og uafklarede og havde både gode grunde til at stoppe med at drikke og samtidig også en række gode grunde til at fortsætte med at drikke. Når man som professionel møder en person, der er ambivalent og ikke umiddelbart klar til forandring, kan man nemt komme til at tro, at personen mangler noget for at blive motiveret. Man kan nemt tro, at man skal fylde noget på personen og overbevise personen om, hvorfor forandring er vigtig og hvordan personen kan ændre tingene. Det kalder vi for tankpassemodellen for motivation. Altså antagelsen om, at motivationen fyldes på udefra. Men ofte har denne tilgang den modsatte virkning. Og det er jo fordi, at der er en dynamik i ambivalensen. Jo mere den professionelle presser på i den ene side af personens ambivalens og taler for forandring, jo mere vil personen forsvare den anden side af ambivalensen og tale imod forandringen. Og jo mere personen hører sig selv tale imod forandringen, jo mindre ændrer personen sin adfærd. Udgangspunktet i den motiverende samtale er, at ansvaret for forandring hviler på personens skuldre. Metoden er personcentreret, og det vil sige, at man tager udgangspunkt i personens egen opfattelse af sin situation og personens motivation for forandring. Samtidig lytter man bevidst efter personens egne ønsker og grunde til forandring, og man forsøger at styre samtalen i en retning, der kan hjælpe personen videre. Metoden defineres ved, at det er en personcentreret styrende metode til at fremme indre motivation for forandring ved at udforske og afklare ambivalens. Metoden retter sig altså mod personer, der er ambivalente i forhold til en eller anden forandring, og i stedet for at prøve at overtale personen, udforsker man personens tanker om forandring. Samtidig arbejder man også styrende ved, at man bevidst fokuserer mere på det, der motiverer personen til forandring. På den måde hjælper man til at afklare personens tanker om forandring. I den motiverende samtale opfatter man motivation som parathed til forandring. Parathed er ofte afhængig af personens oplevelse af vigtigheden af forandringen, koblet med personens tro på, at forandring er mulig. Derfor styrer man i den motiverende samtale ofte mod at frembringe og øge personens ønsker og gode grunde til forandring, samtidig med, at man bruger strategier til at mobilisere personens ressourcer og tro på, at forandringen kan lade sig gøre. Motivationen forstås i høj grad som noget, der er påvirkeligt af den professionelle, og fokus på de to centrale størrelser, altså vigtighed og tro på, at det vil lykkes, øger ofte personens motivation til forandring. I det praktiske arbejde taler man om 4 typiske motivationsprocesser, som er nogle fokuspunkter, den professionelle har undervejs i samtalen. Den første motivationsproces handler om at opbygge relationen til personen og få skabt en ligeværdig dialog, hvor der samarbejdes med personen om forandringen. Personen skal på banen og inddrages i samtalen, og man arbejder først og fremmest på at forstå personens syn på forandring. Anden motivationsproces handler om at finde fokus for samtalen. Der skal være et fælles mål og en retning, og emner prioriteres sammen med personen. Tredje motivationsproces handler om at frembringe personens egen motivation ved bevidst at anvende værktøjer og strategier, der kan mobilisere personens ønsker, grunde, ressourcer og idéer til forandring. Fjerde motivationsproces handler om, at man sammen med personen planlægger forandringen og fleksibelt tilpasser planer og næste skridt til personens forandringsparathed. Man anvender 4 personcentrerede værktøjer. Det er primært åbne spørgsmål frem for lukkede spørgsmål til at åbne op for personens tanker og værdier, og for at få personen til at tænke og få nye perspektiver på sin situation. Bekræftende udsagn anvendes til at synliggøre personens ressourcer og kompetencer. Refleksioner bruges til at lytte aktivt til at demonstrere, at man lytter til personen og forstår det, der bliver sagt. Opsummeringen har til formål at binde sløjfer på det, der er blevet talt om, og give personen et overblik over samtalen ved at samle vigtige temaer.